Og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har årets vigtigste omgang favoritter på programmet i dag. Det er altid vildt stort, når man skal finde ud af, hvilke produkter var det egentlig, der performede bedst hele året. Og jeg har fundet mine favoritter frem i dag. Der er nogle, I har set før, som jeg faktisk også har haft med i andre års faves. Og så er der nogle helt nye tilføjelser, som jeg kun lige har opdaget her i 2018. Skal vi ikke springe direkte ud i det og starte med make-up'en? Basefronten har jeg en oldie, men en goodie på favoritlisten. Det er Estée Lauder Double Wear. Jeg har den tilbage i to farver, fordi jeg simpelthen har brugt de andre op. Jeg har måske brugt 3-4 flasker af den her op gennem tiden, og jeg elsker den. Jeg har den i farven 2N1 og 2W2. Det er en fantastisk foundation. Super højt dækkende, mega mega mat, virkelig langtidsholdbar. Perfekt, hvis du har tænkt, du gerne vil dække, eller bare have noget, der holder en evighed. Det er ikke den mest naturlige foundation på huden. Du kan godt se, der er makeup på, men samtidig så ser den stadig ikke cakey ud. Det her er en total stable i min samling, og jeg skal have en på hånden at all times. Det er nærmest det eneste, jeg går med i sommermånederne. En anden foundation, som også er den, jeg har på i dag, som jeg har brugt rigtig, rigtig, rigtig meget, er fra NARS. Og det er deres Natural Radiant Longwear Foundation. Jeg bruger farven Deauville, og den her er fantastisk. Den er igen super, super højt dækkende, men den er mere glødende, mere fugtgivende end Estée Lauders version er. Jeg er meget, meget glad for den. Den holder utrolig lang tid på huden, til trods for, at den har noget mere... Jeg har noget mere fugt i, så jeg vil sige, at den her henvender sig til et rigtig, rigtig bredt udvalg af hudtyper. Den er super kvalitetsstemplet herfra, og så kommer den i virkelig mange farver. The Concealer to Rule Them All har for mig i 2018 været Maybelline's Instant Age Eraser. Jeg har den i endnu mindre end 3 farver, fordi den er billig, og den er awesome. Jeg bruger den både under øjnene og på ansigtet, hvor den både tager rødme, tager bumser. Den er super, super, super fin. Den, jeg bruger sådan oftest rundt omkring på ansigtet, er i farven Light. Og når jeg virkelig gerne vil highlighte under øjnene, så bruger jeg 00 Ivory. Og så har jeg købt den farve, der hedder 02 Nude, til når jeg er sådan mere tanned og har brug for noget sådan rundt omkring på ansigtet. Jeg kan godt lide at have den, så jeg i hvert fald kan mixe mig frem til den rigtige farve, jeg skal bruge. Jeg blander den med andre concealer, og den er fantastisk som touch-upper også, fordi den er ikke så tør, så den kommer ikke til at se underlig ud på huden. Den fjerner ikke den foundation, du har nedenunder. Det her er en helt sikker vinder for mig af. Og jeg skal nok linke til så mange ting som muligt ned i beskrivelsesboksen. Men hvis du ikke har prøvet den her concealer endnu, girl, you're missing out. Okay, lad os snakke noget øjenbryn, fordi sidste år var det også Benefit, der dominerede den her kategori, og det er det også i år, bare med et andet produkt. Det er deres Cabrow, jeg gerne vil fremhæve i år, og det her det er deres Brow Mousse. Den ser sådan her ud. Jeg bruger den i farve nummer 3, og det er den, jeg har på i dag. Jeg har brugt den rigtig, rigtig, rigtig meget her på det sidste. Jeg kan ikke andet end at være imponeret over den her. Den er utrolig nem at styre af en pomade at være. Den holder virkelig lang tid, og farven her i nummer 3 er dejlig kølig. Og så kan jeg rigtig godt lide, at der kommer sådan en lille børste med, så du skal seriøst ikke gøre en skid selv. Du skal bare købe den her, og så have det fedt. Den kommer også i en rejsestørrelse, hvis man gerne vil prøve den. Den vil jeg næsten vurdere er bedre, fordi man risikerer altså, at den her tør ud, inden man når at blive færdig, fordi der er så meget produkt, og jeg har nærmest ikke brugt noget af den, selvom jeg har brugt den i sådan et halvt år straight. Jeg har en puder, som jeg opdagede her i 2018, som er helt vildt awesome, og det er fra NYX. Det er deres HD Finishing Powder i farven Banana. Den ser sådan her ud. Jeg har rendt bunden. Jeg bruger den stort set hver dag, næsten sådan lidt baking-agtig. Jeg påfører den med en svamp under øjnene, fordi den her er lys nok til at kunne lysne op under mine øjne, og det er fuldstændig uhørt, når man er så bleg som mig. Det vil du helt sikkert vide, hvis du også er en bleg pige, at det kan være rigtig svært at finde produkter, der rent faktisk kan highlight under øjnene, hvis det er det look, man går efter. Den her puder er så fin til at fixere concealeren under øjnene, og grunden til, at det kan være rigtig godt at gøre med en farvet puder, er, at man undgår flashback på billeder, og den koster heller ikke særlig meget, så jeg er mega, mega glad for at have opdaget det. På puderfronten også har jeg den her solpuder fra Sandstorm, som jeg har snakket om virkelig, virkelig meget. Det er et dansk brand, og jeg har den i farven Golden Goddess. Det er den, jeg har på i dag. Der er en helt tutorial op af det her look, by the way. Det var min nytårs makeup. Den vil jeg linke i beskrivelsesboksen, hvis I vil se den. Den her solpuder er super, super fin. Den er mat. Den er sådan medium dyb i det. Den er så nem at tone. Den er fin og pigmenteret, uden at være sådan alt for meget, og ser mudret ud og sådan nogle ting. Den har virkelig hit the sweet spot, den her, og jeg har nærmest ramt bunden på. Jeg har opdaget mit livs highlighter, mit livs puder highlighter, der er det her i 2018, og det er fra Colourpop. Det er den highlighter, der hedder Flexitarian. Det er også den, jeg har på i dag, toppet ud over en Cover FX Custom Enhancer Drops, tror jeg, de hedder. Den
den her highlighter koster ikke ret meget. Omkring måske 60 kroner eller sådan noget, hvis det overhovedet kan gøre det. Og ja, den hedder som sagt Flexitarian. Den ser sådan her ud. Det er en champagnefarvet highlight, som har en lille smule rosa pearl i sig. Men den er sådan lidt mere til den hvide side, for at være helt ærlig. Men når du rører ved den, så føles den som en creme. Men den tørrer lynhurtigt ned til en puder. Det her er et produkt med en shine factor, der siger spar 1000. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg bruger den på ansigtet, jeg bruger den på øjnene, jeg bruger den, har blandet den i læbestifter for at give ekstra shine til lipglosser osv. Den kan alt. Der er ikke skyggen af glimmer i. Det ser helt seriøst bare sådan glossy og vådt ud, når det kommer på dit ansigt. Og det er lige præcis det look, jeg godt kan lide. Det leverer den her gange 1000. I love it. Lad os lige holde os til ansigtet, og så rykker vi videre til øjne og læber. Det sidste, jeg lige vil fremhæve, er faktisk ikke makeup, men en makeup børste. Den er virkelig, virkelig filthy. Jeg burde seriøst vaske den, men den her er så god, at den skal altså have et shoutout. Det er fra Noble Nordic, som er Julia Sofias brand. Jeg bruger den som konturbørste, fordi den bare passer helt perfekt her under kindbenene. Jeg kan godt lide, den er skrå, uden at være for skrå. Dens hår er sådan perfekt pakket i densiteten, at den er fluffy nok til at tone, men kompakt nok til at påføre en ordentlig mængde produkt. Jeg bruger den endda sådan ned langs siderne af næsen for at give kontur der og på næsetippen. Jeg har brugt den her usandsynligt meget. Jeg har faktisk aldrig snakket om den her på kanalen, fordi det er bare sådan lidt en forgotten hero. Jeg ved, at vi alle sammen har de produkter, vi bruger hver dag, og så sådan, det, man kan ikke se skoven for bare træer. De er lige foran næsen af os, og jeg har sgu glemt at tippe om den her, men den er fantastisk. Okay, lad os rykke videre til øjnene, hvor jeg har en sindssyg palette, som jeg er så, så glad for at have brugt den helt vildt meget. Den er fra Anastasia, og det der Sultry palette. Det her, det er den eneste palette, jeg har fra Anastasia af, men jeg kan godt se, at jeg bliver sgu nødt til at have nogle flere, fordi wow. Udover at den her er hammerflot i indpakningen og glimret og så videre, så indeholder den bare de flotteste farver. Den indeholder 14 forskellige farver, der er en blanding af matte og shimmers og så sådan presset glitter øjenskygger. Og det er virkelig dem, jeg synes er fantastiske. Jeg har den her på øjenlåget i dag, mixet med den her. Det kan I jo se i den der tutorial, men jeg vil bare lige prøve at swatch et par af dem for jer, fordi de her pigmenter er virkelig, virkelig, virkelig vilde. De er super, super, super kraftige. De er langtidsholdbare. Farverne er enormt smukke og flatterende, og jeg har nærmest ikke brug for andre paletter end den her. Der er en mat hudfarve, der er en mat sort til eyeliner, der er forskellige crease eller overgangsfarver. Det her, det er alt, jeg kunne ønske mig i en palette, og jeg er så glad for den. Jeg håber ikke, det er limited edition, men for satan, det er godt nok lang tid siden, jeg har været så begejstret for en øjenskygge palette. En mascara, jeg har opdaget her hen mod slutningen af året, er fra Guerlain, og den hedder La Petite Robe Noire. Og udover at den her er virkelig cute og ligner noget, der er taget direkte ud fra Alice i Eventyrland med det lille hjerte i toppen her, så har den også en sådan rimelig grineren gummibørste. Men den her mascara giver de mest classy vipper, jeg i mit liv har oplevet. Og sådan, ja, classy. Den bukker vipperne, den gør dem adskilte, og den gør dem så, så lange. Jeg plejer at gå over den med en volumegivende mascara, fordi jeg godt kan lide fede øjenvipper, men jeg kunne sagtens undvære det. Den er helt fantastisk. Den er så godt nok også ret dyr, hvilket irriterer mig lidt, fordi jeg sværger som regel til billige mascara, men holy shit, jeg kan ikke bare lade den her gå ubemærket hen, fordi den er sidste ting på øjenfronten, vi lige skal tale om, er de her glitterliner fra Urban Decay. Igen et produkt, jeg har på i dag. Jeg har tre styks, og det er Heavy Metal Liners, hedder de. Det her, det er flydende glitter eyeliner, og de varierer sådan lidt i pigmentering. Nogle af dem har en pigmenteret base, og nogle af dem er bare glitterstykker i en klar base. Jeg skal prøve at vise her. For eksempel kan vi se den ene her, som er en mørkere rosa, der er noget farve i basen, hvor den her glitrede en bare er en klar base med noget rosa glitter. Men jeg har været ret vild med at bruge dem her som topper til looks til andre øjenskygger, sådan ind i øjenkrogen. De kan simpelthen skabe så mange fine, fine effekter på øjnene. Og jeg vil helt sikkert anbefale den til dig, der godt kan lide glitter, men som ikke gider sidde og rode med løs glitter, men som bare gerne lige vil have noget, der lige sådan kan sparke din øjenlook up a notch. På læbefronten i år, så er det helt sikkert Sephora's Lip Stories, der har taget mig med storm. Jeg synes, det her er fantastiske læbestifter. Jeg kan ikke engang huske, om de kom ud i år eller sidste år. Det har muligvis været sidste år. Men de her læbestifter, de er ikke ret dyre. De kommer i et ocean af forskellige farver og finishes. Og de er så cremede, så pigmenterede, så fine, langtidsholdbare,
Altså, jeg har intet dårligt at sige om de her læbestifter. Jeg har swatchet 3 af dem her. Altså, det føles som en dyr læbestifter. De koster sådan 90 kroner. Jeg kan slet ikke komme over, hvor fine de er. Derover så har Gosh fandme også gjort det godt med Lumilips. Og det er lidt ananas i egen juice, det her. Fordi det var sådan mit praktikprojekt at udvikle den her. Jeg kan ikke tage hele æren alene, vel? Men jeg synes bare, farverne er helt vildt flotte på dem her. Jeg er vild med formlen. Den er super, super let. Den er nærende på læberne. Den er ikke klistret. Den er alt det, en lipgloss skal være. Den er proppet med gode olier, arganolie, der er en olie i, der hedder dyktopterisk olie, som er noget, der hjælper med at gendanne fedtvæv, sådan så din læber faktisk får fylde på sigt, hvis du bruger dem her hver dag, skal det lige siges. Ikke? Og det er lidt forelægget af videnskabelige studier, der dokumenterer effekten af. Og det synes jeg er en virkelig cool feature ved de her produkter. Så er der selvfølgelig den gimmick med, at der er lys i osv. Og det er jo også meget sjovt. Men altså farverne og formlen på den her, hvis du ikke har prøvet den, do it girl, de er awesome. Og jeg har selvfølgelig alle farverne. Lad os rykke videre til min personlige favoritkategori, som er hudpleje. Og der har jeg et par rigtig, rigtig gode finds. Og jeg tænkte, vi skulle starte i den virkelig budgetvenlige ende med Nivea. Nivea har nemlig lanceret de her One Minute Urban Masks. Og jeg har dem alle tre. Der er en, der pore refiner, en, der purifier, og så en fugtgivende. Ja, som sagt, det er masker, der virker på et minut. De gør sgu bare, hvad de skal, uden så meget pis der. Jeg har især været rigtig glad for den her purifying en, som er en lermaske. Den kommer ud og sådan lysegrøn. Tag bare den overskydende olie, uden at tørre din hud ud. De er ikke krasse i det eller noget. Fugtmasken giver et ordentligt fugtboost til huden. Og jeg er virkelig, virkelig imponeret over, hvor gode de her er, især til prisen. Jeg kan godt lide designet. De er nemme at have med at gøre. De er nemme at vaske af igen. Jeg har intet dårligt at sige om dem her, og jeg synes, det er synd, at man ikke hører mere om dem, fordi det her er vanvittigt gode produkter, der virkelig har været standards for mig her i 2018. I den totalt modsatte ende, prismæssigt, har vi Sisley, der med deres Black Rose Cream Mask virkelig også bare har taget mig med storm. Det her er bestemt ikke et nyt produkt på markedet, men for satan, hvor er det godt. Jeg tror, den koster, kan det passe, den koster 1000 kroner, den her. Det er fuldstændig vanvittigt mange penge, den koster, eller også er det 800 kroner, i hvert fald. Dyr produkt. Jeg har købt den med på procent og så videre, altså så jeg har ikke givet fuld pris for den, men den er stadig dyr. Den her får bare din hud til at se så pæn ud. Det er svært sådan virkelig at pege på, hvad den gør, men den får bare huden til overall at se pænere ud. Mere jævn i tonen, mere fyldig, mere glødende, mere velfugtet, altså lidt af det hele. Jeg er lidt bange for, at Sisley måske i 2019 bliver et mærke, jeg kommer til at tjekke lidt mere ud. Jeg kunne godt tænke mig at prøve deres ansigtsolie fra samme serie, som ser mega pæn ud, men den er bare så dyr, at jeg kan nærmest ikke få mig selv til det. Men det her, det er i hvert fald en helt fantastisk ansigtsmaske, som virkelig, virkelig er worth the price. Også på hudplejefronten har vi en gammel kending efterhånden. Jeg virkelig bliver nødt til at shout out igen. Clinique's Take the Day Off Cleansing Balm. Det her er en tom en. Virkelig meget tom. Jeg elsker det her. Den her rensebalsam, den fjerner makeup. Den renser huden nænsomt. Jeg omtaler den her i et kommende afsnit af Inkylisten, hvor jeg faktisk gennemgår hele ingredienslisten og fortæller, hvad der gør hvad osv. Så det må I lige look out for. Men indtil da, hvis du leder efter en ny ansigtsrens, og du ikke vil have parfume i den, og den skal kunne til alle hudtyper, vælg den her. Også hvis du har fedtet hud, tro mig, du vil elske en rensebalsam. Jeg synes bare, cleansing balms. Der er noget luksuriøst, hvis det var smelten mellem hænderne og kom den på, og sådan noget, og den fjerner seriøst makeup. Sådan der. Jeg har lige et sidste hudplejeprodukt, jeg vil nævne, og det er Pixi's Hydrating Milky Mist. Jeg har brugt den op, og smidt den ud for længst, men den skal have et shoutout. Det er en fantastisk ansigtsmist, som rent faktisk fugter huden. Jeg husker, at de løg lidt. Jeg ved ikke, om det er en fejl. Det håber jeg, det er. De måske ikke har fået opdateret deres ingrediensliste, men de reklamerer med, at der er hyaluronsyre i foran, men det står altså ikke bag på ingredienslisten, så det ved jeg ikke helt sådan, hvad man skal mene om. Men i hvert fald, så fungerer den hammer godt som en allround skin tonic til alle hudtyper. Lad os række videre til noget krop, hvor jeg har en parfume, jeg gerne vil fremhæve. Det er den dyreste parfume, jeg ejer. Og det er også den, jeg har været mest excited over at købe sådan nogensinde. Og det er fra et mærke, der hedder Lilabo. Enten hedder det Lilabo eller Lilabo. Jeg er ikke helt sikker, for jeg har aldrig hørt nogen, der sådan arbejder, der udtaler det. Den, jeg rigtig godt kan lide fra brandet af, er Another 13. 50 ml ligger til 1240 kroner, og det er ret mange penge. Men den her, altså den her parfume kan holde gennem et atomangreb. Det er helt vanvittigt. Et sprøjt,
Den dufter hele dagen, den hænger i dit tøj, du kan dufte den, når du kommer hjem, og den sidder sådan random steder på din computermus, altså, hvor du bare sådan, så får du lige et whiff af den her. Den er fantastisk. De er lidt svære at komme i nærheden af, de har muligvis lige fået det i Magasin, men ellers så har de en butik inde i Store Strandstræde i København, så hvis du lægger vejen forbi der, så vil jeg helt sikkert anbefale at gå ind og tjekke Le Labo ud, for de har nogle virkelig interessante parfumer. Deres mest kendte er den, der hedder Santal 33, som er sådan en meget let sæbeagtig, ren, lidt citrus duft, men det var altså den her, der vandt mit hjerte. Den dufter i øvrigt af fine og muskus. Okay, inden vi rykker videre til hår, så har jeg lige på min flotte liste her to andre kropsprodukter, jeg vil snakke om. Og det første, det er Brazilian Bum Bum Cream. Den har jeg igen brugt op, smidt ud. Den her creme, den er sindssyg. Den er så fugtgivende, den er så velduftende. Den dufter sådan af nødder og vanilje og varme og lækker. Og den bliver også hængende på kroppen hele dagen, så man behøver nærmest ikke bruge parfume. Det er virkelig, virkelig en kraftig duft, så man skal seriøst kunne lide den, hvis man skal have den creme. Men dang, hvor var den lækker. Det er virkelig sjældent, at jeg bruger en body cream og så tænker, den skal jeg have igen. Eller sådan randomly går og tænker over, gud, den var faktisk lækker. Men det var tilfældet med det her, og jeg skal have en til. Derudover så opdagede jeg i 2018 B-Tans 9 Minute Tan, som er en mus, du smører på, når du træder ud af badet, og lader den sidde på i 9 minutter, og så skyller du den af maks 45 sekunder ind under bruseren og dupper dig tør. Det lyder besværligt, men det er det ikke, fordi til gengæld så slipper du for, at den klatter rundt på dit tøj, og at den sidder ujævnt, og at den lugter mærkeligt i løbet af dagen, fordi du har skyllet den af, så farven sidder bare for lov at udvikle sig, og den kan faktisk blive rigtig, rigtig dyb. Og den smitter heller ikke af på, ja som sagt, på tøj eller på laner eller noget som helst, og det var bare et revolutionerende produkt for mig. Det gjorde det at bruge selvbruner meget, meget, meget nemmere, og det er helt sikkert også et produkt, jeg skal have igen. Jeg har lige nogle andre tans, jeg er ved at bruge op, men satan, hvor var den god. To produkter to go, så er vi ved at være færdige her. Vi skal snakke om hår, og det første, jeg lige vil nævne, er fra Balmain. Det her, det er deres Texturizing Volume Spray, og den her ser nasty ud, fordi den bliver rimelig klistret, fordi det her, det er noget seriøst stads. Det her, det er en texturizing spray, som du sprayer i håret og shusher op, og så er der bare volumen en masse. Den har været rigtig, rigtig glad for at bruge i år, fordi jeg har fået klippet mit hår kortere, og det synes jeg klæder det rigtig, rigtig godt med sådan at gøre det stort og lidt stift i det og sådan lidt vildt. Ikke nu vel, fordi nu er det ved at være langt igen, men dengang det var kortere, så var det så cool at bruge den her i. Den kan bruges, ja, af alle hårtyper. Nu vil jeg ikke spraye den her, fordi der er ikke ret meget i, og this is expensive, men jeg har brugt 3 af dem op i år. I love it. Okay, en lidt kedelig ting her. En hårbørste fra H.H. Simonsen. Det kan også være hvilket som helst andet mærke, tror jeg. Men det er bare generelt wet brushes. Jeg foretrækker helt sikkert dem her frem for tangle teasers, fordi jeg synes, tangle teasers er irriterende at holde på sådan krampagtigt gennem håret, og børstehårene på dem her er længere, og den rører meget hurtigere igennem mit hår. Jeg synes, det er fantastisk at træde ud af badet og så bare lige rede igennem. Den har virkelig, virkelig sparet mig meget tid og mange knækkede hårstrå. Den her er helt fantastisk, and I highly, highly recommend, hvis du ikke har en. I forvejen, især hvis du har hår, der har tendens til at filtre. Puha! Det her, det var sådan de produkter, jeg synes har været aller bedst i 2018. Lad mig vide, om der er noget, du er enig eller uenig i, hvis du tilfældigvis har prøvet nogen af dem. Og så vil jeg også sindssygt gerne høre jeres highlights fra 2018. Hvad er de bedste produkter, I har prøvet? Bare del jeres favoritter med mig nede i kommentarerne, det vil jeg blive så glad for, fordi jeg er også altid på udkig efter ny inspiration. I skal have tusind tak, fordi I har set med i dag, og vi ses i min næste video.